Nå, jamen, cyklen den er blevet, hvad, 20 minutter ish i 3, tirsdag den 11. oktober 2022. Og jeg er pissed. Så er det så en god idé at lave en video nu? Nogle vil måske sige nej, men jeg vil så sige ja, fordi er det ikke der, når man rent faktisk har følelserne uden på huden, så at sige, at sandheden egentlig så kommer frem, og folk måske også bedre kan følge en lidt. Og jo, det er det. Ja. Datasikkerheden her på det her nyopstartede, hvad skal man sige, tilbud, bosted, bo fængsel, whatever. Hvad hedder det, Møllebakkevej eller et eller andet crap. Den er til at komme og skide i. Fordi jeg kan jo bare lige gå ind her i det her, hvad skal eller fanden det skulle forestille at være. Så kan jeg lade direkte hen her til, så at sige. Og så kan jeg jo bare plug et Ethernet-kabel i lige der. Og så plug det i en laptop, som jeg vil have med, agtigt eller et eller andet. Og så her direkte adgang til det her infranetværk eller intranetværk her på det her bosted, der er jo en del af en koncern, der faktisk også driver, hvad hedder det, fire krisecenter for kvinder, så at sige, eller voldsramte kvinder, whatever, efter den her paragraf 109 efter serviceloven. Så og der kan alle og enhver jo bare fise hen til, åbne den dør og angribe det her netværk, så at sige. Så ja, det er jo slet nok i sig selv. Men så kan jeg så gå herhen. Og mine ting er låst inde. Mine ting er låst inde. Men alle og enhver kan fise rundt, lige rundt om hjørnen, og gå i gang med at angribe netværket her på det her. Joke af et botilbud, så at sige. Og intranetværket, det indeholder jo sådan set også data af mine, jo, så at sige, der bliver sendt frem og tilbage mellem enheder. Så, men jeg må ikke gå ind til mine ting. Jeg skal spørge om lov, åbenbart, for at gå ind til mine ting. Mine ting. Okay. Alle må have adgang til intranetværket her på det her. Sirius, whatever, Møllebakke, et eller andet vej noget. Men jeg må ikke gå ind til mine ting. Hvor til grin er det? Uha.